Nedsivning. Nedbør kan være regn, som falder ned over jorden, og hvis vandet det bliver liggende oven på jorden, er det overjordisk afstrømning. Vandet kan dog også komme ned i jorden, og så er der tale om nedsivning, hvilket kaldes underjordisk afstrømning, da det sker under jorden. Vandet siver ned i den umættede zone, som er det sted i jorden, hvor der er masse hulrum, som vandet svømmer rundt mellem. I den umættede zone kan man regne procenttallet ud, og det er så det, vi kalder porositet. Jordvand, som ligger i jorden og helt ned til grundvandsspejl, kalder vi også den umættede zone. Under grundvandsspejl, der ligger grundvandet, som er det rene vand, vi drikker af. Ved siden af grundvandet, der ligger grundvandsskellet, og arealet af grundvandsskellet kaldes grundvandsopland. Når det regner, så kan vandet sive ned i jorden, hvor vi enten har lerjord eller sandjord. Lerjord har en lav permeabilitet, hvilket vil sige, at vandet har svært ved at trænge igennem. Hvorimod at sandjord har en høj permeabilitet, da vandet har lettere ved at strømme igennem. Rodzonen strækker sig fra jordoverfladen og helt ned til de dybeste rødder.